så er drengene samlet igen, eller hvad er det for noget? Der synes jeg, vi alle sammen er meget, meget med hatten i hånden i forhold til projektet fra start. Det giver selvfølgelig også en chance for at lige gå et andet sted hen, end vi har været før. Vi er ikke på den måde nogle almindelige mennesker, der falder ind i en almindelig verden. Der er sket det, at Anders Thomas er blevet voksen. Han gerne vil skrive en historie, som er vedkommende på forhold til, hvor han er i sit liv, og hvor vi alle sammen er i vores liv. Den her gang, der er Ole Thestrup i Anders Thomas' univers den normale faktor. De var fire mand om mig. Tre gamle søfolk og en bajsort senegalesisk skibskok med en pik som en frossen fransk baguette. 19 år. Fuldbyrdet. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.